Nej. Skal vi lige tjekke, om de er bundet ordentligt? Jamen for fandens væske. Det er med straps? Nej, hvor grumt. Åh ja, Tina. Det er lidt koldt. Nej. Det gør der ikke. Jeg er snart forkølet. Ah, bare roligt. Det er lumpen. For... Okay, så er nogenlunde. Ej, nej. Hvad kommer der? Se sådan her, Tørsen. Ej, ikke op i hendes hoved. Bare husk at lukke øjnene. Sig bare til. Ikke op i hovedet. Ja, så gør han bare lige ud. Jo. Nej. Nej. Sådan. Nyd det. Det virker sgu. Det er en sko. Nej. Hvor kom bedst fra? Ej. Har hun ikke et eller andet at drikke, han ikke? Kan hun ikke få en tår af din øl? Jeg skal ikke blive her endnu. Ej, må hun ikke lige få en tår at drikke, mand? Ej, hvad Ja, er det? du lige have en tår at drikke. Uha. Jamen, jeg har lige haft gang. Det er dig jo. Jeg tager på her i slangen, mens det gør hende ren. Så håber du går ind den lejlighed derinde, hvor de kommer. Vi har lidt sjov. Kan du ikke klare det? Nej. Ej. Skal han da bare blande sig udenom? Ja, gud skal han da så. Gammel forstok i nar. Det bliver dejligt.